Velkommen til pressemødet alle sammen. Glad for, at I vil deltage i denne historiske dag. Tak fordi I mødte så talstærkt op også alle sammen. Hasse? Ja, Hasse. Sluk telefonen. Jeg er ligeglad med, at hun er brandvarm. Sluk. Tak. Nå. Ja, undskyld. Mit navn det er Rashid Mutik, bedre kendt som Det Brune Lys. Indvandrernes beskytter. Manden, der vil tage indvandreren ud af mørket. Derfor lyset. Jeg er manden også, der samtidig vil anerkende, at vores to folk har gravet grøfter langt sammen. Danskerne her, indvandrerne her. Jeg kommer ikke bare til at gå over til indvandrerne og grave grøften dybere. Nej, jeg har tænkt mig at løse problemerne for os alle sammen. Kom, jalla. Hvad for noget, jalla? Lad os gå der, på mig. Det der, vi skal trampe på. Her, hvad er det? Her. Kartofler og den der. Jeg vil trampe på de ting, som I elsker. Kartofler. Og Narnia. Jeg troede ikke, jeg vidste noget om den her. Det vidste jeg godt. For nylig lærte jeg dog, at jeg har kæmpet forgæves. Fordi jeg har rettet mit skyts mod Christiansborg. Og det er slet ikke der, hvor det sker. Nej, der, hvor det sker er selvfølgelig EU. Så når Mette Frederiksen render rundt og spiller smart med, at hun styrer Danmark, så er det slet ikke sandt. Så er hun bare ligesom de små shababs, der render rundt på gaden og spiller dumme. Mens at der er en ældre i Mercedes, der styrer hele lorten. EU er selvfølgelig den her ældre i Mercedes, og Mette Frederiksen er ikke andet end en shabab, der spiller smart. Det er der, tingene sker. Derudover tænker jeg personligt, at når selv Asger Christensen kan blive medlem af Europaparlamentet, ja, så kan jeg også. Og jeg ved godt, I tænker, Asger Christensen? Hvem er det? Og det er der, jeg svarer lige præcis. Ja, lige præcis. Jeg har kigget EU igennem. Jeg har set på mange ting. Og jeg kan fortælle jer, at der er behov for mig. Der er behov for mit perspektiv for det brune lys. For nemlig nylig, der er det kommet frem, at folk over i Kina, de har rendt rundt og flækket flagermus. Okay, på må og få. Så er der kommet corona ud af det. Og der er det her, hvor jeg spørger, hvor er EU's fødevarepolitik? Hvad sker der, hvis folk i Europa lige pludselig begynder at flække flagermus på må og få? Selvom mange af de andre politikere ikke tager det brune lys seriøst, så har jeg og min politiske rådgiver, min fætter Josef. Roman, du har hentet mig her til hjælp. Hvad har du hentet mig? Vi har undersøgt sagen nærmere. I EU gør man nemlig det, at man harmoniserer politik. Det er lidt vildt. Men harmonisering betyder, at alle lande får den samme politik. Okay? Det er lidt ligesom, når shababs går fra at have mavetaske her, til at have den herover, så bliver det harmoniseret, og så gør vi alle sammen det. Der er ikke rigtig nogen, der tænker over det. Det er det samme med EU. Helt konkret betyder det, at EU-kommissionen laver en ændring i fødevareloven, og så bliver den integreret af Miljø- og Fødevareministeriet i Danmark. Og det skal lige siges, i den her sammenhæng, der betyder integreret ikke bare fuck jer. Det har en anden betydning. Det betyder, at det bliver del af den danske politik. Det vidste jeg ikke før. Det var at sige, at vi skal ikke bare længere kigge på Danmark. Vi skal kigge på hele EU. Vi har mulighed for at gøre en forskel, ikke kun i Danmark, men i det hele. Ved at få en ordentlig fødevarepolitik på flagermusområdet. Jeg kalder det en flagermusepolitik. Ingen flagermus. Jeg kan ikke have, at vi i fremtiden kan forestille os, at man lige skal have et stykke smørbrød, og så putter man lige en flagermuselinje på. Nej, det går ikke. Eller man laver en durumrulle, og så skal man lige have lidt chili, lidt hvidløg, og så er der flagermus. Nej. Rallas! Nej! Vi kan gøre en forskel, så der hverken kommer flagermus på belgiske vafler eller svenske shitboller. Okay? Det er det, vi kan gøre for at sikre, at vores allesammen, det her, det stopper. Jeg synes, at der skal ske det, at ligesom at vi har svanemærket, hvor man kan se, om der er svanekød i sin mad eller ej, så skal vi have flagermusemærket, der garanterer, at der ikke er flagermus i min mad. Derfor er mit budskab til jer, meget mere vandpipe, ingen flagermus. Halas. EU.